Og vi har også gjort en masse, vi har i dag bedre for skolen, end vi har haft. Der er større fokus på det faglige. Eleverne læser nu lige så godt i 3. som de før gjorde i 4. som de før gjorde i 3. klasse. De er lige så dygtige i matematik og naturfag i 5. som de før var i 4. Så det går den rigtige vej. Men man må aldrig komme dertil, hvor man siger sådan det godt nok. Og der er steder, hvor vi skal gøre det bedre for skolen, end vi har haft. Der er større fokus på det faglige. Eleverne læser nu lige så godt i 3. som de før gjorde i 4. som de før gjorde i 3. klasse. De er lige så dygtige i matematik og naturfag i 5. som de før var i 4. Så det går den rigtige vej. Men man må aldrig komme dertil, hvor man siger sådan det godt nok. Og der er steder, hvor vi skal gøre det bedre for skolen, end vi har haft. Der er større fokus på det faglige. Eleverne læser nu lige så godt i 3. som de før gjorde i 4. som de før gjorde i 3. klasse. De er lige så dygtige i matematik og naturfag i 5. som de før var i 4. Så det går den rigtige vej. Men man må aldrig komme dertil, hvor man siger sådan det godt nok. Og der er steder, hvor vi skal gøre det bedre